Velkommen til TV10. Det her det er jo så vores anden nyhedsudsendelse her i løbet af skoleåret. Og Kasper og jeg, vi vil meget gerne fortælle om, hvad der er sket fra efteråret og så indtil nu. Og nu til selve nyhederne. I december måned sidste år, der holdt vi jo som bekendt Dramusuge. Og det var meget hårdt for os elever, fordi vi skulle stable vores eget stykke på benene. Vi skulle have en meget koncentreret indsats. Men var det nu også alle, som arbejdede lige hårdt? Så sidder jeg her igen og sidder og laver ingenting. Sidder på computer. Ja. Men det er jo ikke noget. Det resulterer jo ikke til noget Dramus i år. Men det er vi også. Men I laver ingenting. Kan det nu passe, at I sidder her og laver ingenting i Dramus? Nej. Nå, okay. Ja. Der var et jackpot dernede. Hvordan synes I, det lige påvirker dem? Dramusugen med at spille Black Ops. Og lidt med PS der. Og gætter mand. Det er en klassiker. Det er det. Ja. Det er mig selv. Hvordan synes I lige, at I har påvirket Dramusugen sådan sammenhold og fællesskabet? Med FIFA 011 eller hvad? Nej, det er så lige... Det kan jo. Melissa, er du ringe? Det er fed svin! Nej, hun er aggressiv. Hvorfor laver hun? Hej, pigefød. Hvad laver I her med Dramusugen? Og laver ikke Melissa, hvad laver du? Hej Mie! Det er jo ikke bare fordi du har tæppe over dit hoved, plus ikke vi kan se dig. Er det på Thyland? Og ser Ramachan i Dramusugen. Pebernødder. Hej. Hej. Tak for det. Vi fik det på tape det her. Kom igen, klump. Så sidder I her igen og laver ikke en skid. Hvad har jeg at sige til den Dramusugen? Luk nu bare røv, mand. Prøv lige at tænke på jer selv. Ja, vi er faktisk på ordinært arbejde. I laver jo heller ikke rundt og filmer. Ja, det skal vi gøre det der nu. Det må jeg faktisk godt lov at skrumor, så haha Jane Personsen, der kun laver ikke noget. Jane. Mærkelige unger. Jeg er ikke mærkelig, jeg er sorthåret. Sig nu, hvorfor laver du ikke noget i den Dramusuge? Det tog du også i går. Hvorfor sover du på den tid af dagen? Klokken den er kun 9 om morgenen. Here's a little story about this girl named Faye. She has to try to do the turn in a couple days. But study be a shrink and she wants a good grade. They send her to the school to watch Hvad laver du? Er det YouTube? Hvad har I at sige til det her, hva'? Synes I virkelig, at I støtter sammenholdet og fællesskabet her i Dramusugen? Nej, det er ikke noget, der hedder bare kort over. Hvorfor kan man så ikke støtte hinanden i det Dramusuge? Ja, hvorfor kan jeg ikke grønne? Siv, du er andenårselev. Du burde være bedre. Der er halvandårselev, det tæller ikke. Hvad styrer kamera, I laver den? Fail! Og nu til en ting, som desværre ikke blev til noget. Her på Medielinjen, der har vi jo annonceret, at vi vil lave et skønhedsshow. Mesteren Miss Thyland. Men desværre så blev det ikke til noget, og det eneste man kom til at se, det var den her plakat. Her på skolen, der sker der stadig nye tilbygninger. Og derfor har vi sendt Mikkel i marken for at finde ud af, hvordan blandt andet det nye cykelskur skal se ud.
Thyland, som det står på enden af gavlen her, er det en af de seneste tilbygninger, vi har haft her. Men rygterne siger, at det ikke er det eneste, vi har fået bygget. Lærerne har snakket om et nyt cykelskur, som kan stå et ukendt sted herved. Ja, det ved jeg faktisk godt, for vi er medielinje. Vi dybt på en journalistik. Vi får at vide alt. Eller vi presset ud af Lars Larsson. Men vi ved, hvor det er henne, og vi skal derhen nu. Her er så den nye position, vi så kan ligge det nye cykelskur. Eftersom I kan se, at der er røde træer, så det er nok her, den skal ligge. Eller også derovre, der er også røde træer. På den anden side af træerne. Ja, der hvor de fældende træer er, side af træerne. Yes. Men hvad skal der så ske med den gamle cykelskur? Den, der har så meget historie for skolen, den som det er gjort sådan, at vi ligger her i dag. Hvad skal der så ske med den? Skal det rives ned, så en del af Thylands historie skal også falde ned sammen med den? Det gør jeg nu. Gør du nu? Ja. Hvorfor er jeg stadig vist uduligt? Cykelskuret skal flyttes ned i skoven derved. Har du nogle planer om, hvad skal ske med en gammel cykelskur? Det skal rives ned. Nå, hvad der skal være. Ja, hvad skal der så være deroppe? Indendøgns. Swimmingpool og Tivoli. Og hvis vi ikke kan få det, så skal vi have et glasskur, hvor vi kan sidde og lave lektier inde i om sommeren. Eller alt muligt andet. Vi laver ikke lektier. Tak. Ja, så var det lidt. Har du sagt det, når du bliver flyttet, så skal den Og i det nye cykelskur, der skal de ikke hænge i loftet. op. Hvorfor ikke? Fordi det er røvtræls og så som lille mig. Og min medvært herovre, han vil jo meget gerne fortælle noget om blandt andet sporten. Så Kasper, over til dig. Tak skal du have, Sebastian. I 2010 holdt vi, det her på Thyland, håndboldturnering, hvor antallet af deltagere var markant større, end det plejer at være. Vores journalist Rasmus Gettermann fik en kommentar fra Thomsen omkring stemningen. Hvordan har det været at arrangere den turnering? Det har været rimelig hektisk, for der er mange ting, vi først fik på plads i går. Hvordan er stemningen på holdet på nuværende tidspunkt? Rigtig god. Vi vandt første kamp, så det er rigtig godt. Hvad har turneringen gjort, eller hvad har træneren gjort for at gøre jer bedst muligt klar til i dag? Bare gjort os mentalt klar, og så opvarme lidt her til starten. Vi havde ikke så meget tid, det var lidt træls, men ellers har vi haft en træningskamp her i mandag, som vi vandt. Det var så der vi virkelig styrket til i dag. Nu tænker jeg også sådan lidt mere træningsmæssigt, altså til træning har han virkelig bare pustet noget gejst ind i jer, eller? Altså, vi var ude og spille vandpol, og det er virkelig kommet en aggressivitet frem i holdet, så det var rigtig godt. Tak skal du have, Thomas. Ja. Og vi har haft vores vejrmand Mikkel Munksgaard og Lasse Hulmose ude i marken for at tjekke vejret. Der sker noget fantastisk heroppe. Det sneer! Sneen er hvid. Meget hvid. Sneen kan også gøre meget ondt, hvis man falder. For eksempel her. Nice. Fy for helvede, hvor det koldt. Det er reaktionen på vinteren. Det var meget koldt. Her på medielinjen har vi arbejdet meget med lys og lyd, hvordan det fungerer på en video. Og så har vi også lavet en kort guide til, hvordan man kan lave en god tv-udsendelse. Velkommen til Spillebulen. I dag anmelder vi så spillet Angry Birds, som er et virkelig, virkelig godt spil. Og det er det bare, for det er det. Og det gælder om, at man har sådan nogle fugle her. Og så skal man så bare ramme med sådan nogle der. Det var det, vi havde i dag. Velkommen til Hammerslag. I dag er vi nede i Revbo og For helvede, mand! Jeg har min lort her! Ja, og velkommen til TV-avisen. God aften. Vi kan nu sige, at tsunamien har ramt Indien og
Ja, der er 2 millioner døde, og så kan de fucking godt og bare lære det, altså. Hvad er deres problem? Det var alt for nu. Farvel. Og på gensyn. Go, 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 shorty. It's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip Bacardi like it's your birthday. And you know we don't give a fuck, it's not your birthday. You'll find me in the club, bottle full of bub. Look, mommy, I got the X, I'm into taking drugs. I'm into having sex, I ain't into making love. So come give me a hug, get into getting rough.